HB Køge Pigefodbold, det er et holdsamarbejde mellem 6 klubber. Køge Boldklub, Svorslev, Borup, Haslev, Køge Piger FC og Herfølge Boldklub. Og det er et pigesamarbejde under overskriften vi har høje ambitioner, men vi gør tingene lidt anderledes. Og det, der er lidt anderledes ved det her projekt, det er, at her, der, i modsætning til mange andre projekter, hvor man skal ind i en stor klub, der gør vi sådan, så at pigerne kan få lov til at træne sammen på HB Køge-hold 2 gange om ugen, og så træner de sammen med deres veninder hjemme i klubberne 2 gange om ugen. Og vi tror på, at det kan være med til at fastholde langt flere pigefodbolden, fordi erfaringen viser, at de piger, som ikke kan klare sig i de store klubber, de falder fra, når de bliver valgt fra, og det vil vi gerne undgå. Så det her det handler også i høj grad om et projekt, der handler om fastholdelse af piger i fodbolden. Så hvorfor har Svorslev Boldklub valgt at blive en del af HB Køge Pigefodbold? Jamen, det har vi, fordi vi har en gruppe spillere, som aldersmæssigt passer ind i projektet, og som vi gerne vil udfordre lidt mere. I Svorslev Boldklub har vi et stærkt U17-hold med et godt sammenhold, men det er klart, når der er så stort aldersforskel i Svorslev på holdet, jamen så vil vi gerne kunne tilbyde dem, de spillere noget mere, der gerne vil noget mere. Jamen, effekten bliver, at vi får nogle gladere og dygtigere spillere, og vi kan løfte niveauet på også vores eget lokale hold derhjemme. Freja, hvad tænker du er fordelen ved det her projekt? Spille med nogen, som der er på ens egen alder. Og hvad tænker du, Sigge? Nu kommer I jo fra mange forskellige klubber. Er det et problem? Nej, overhovedet ikke. Vi kan sagtens snakke med hinanden, det er rigtig nemt. Vi lærer hurtigt hinanden at kende. Så I har også et okay fællesskab i omklædningsrummet? Ja, rigtig meget, ja. Hvad tænker du, Freja? Er I gode til at tage imod hinanden? Ja, altså, jeg blev i hvert fald taget rigtig godt imod til at starte med. Det var ikke sådan noget generthed, man kunne hurtigt snakke med hinanden. Så det var godt.